Jeg har drømt om det her længe. I mange år, så jeg tænkt, hvordan får vi fat i de her gamle heavy-drenge? Og det har ikke været nogen nem opgave. Til gengæld, nu de er kommet, så skal jeg lov for, at der er gang i den gået bagved. Så det er en fornøjelse efter flere års kamp at få Ken Hammer og Michael Denner, og så lige Steffen til at styre det hele. Få den her op på scenen. Skal vi ikke give den en hånd? Som I jo kan se, så på Hammers gangart, så er der jo ingen, der bliver yngre i dansk heavy metal. Men, han påstår hårdnakket, at ham og hans partner in crime, Paul, der er sanger i det der kapel, som der hedder Pretty Mates, de forleden dag skrev en sang, der var så god, så de krammede for første gang i 30 år. Det har så til gengæld fået en ribbenskade af. Så det er måske godt nok, de er så middelmodige til daglig. Nå, bortset fra det her handler om, efter hvad jeg fik at vide, det er, at hvordan startede heavy metal i Danmark? Det er jo et stort spørgsmål. Men jeg vil godt lige starte med en netop nyoplevet anekdote. Jeg sad på et, hvad hedder sådan noget? Ja, ikke så langt herfra faktisk, for en times tid siden, og forsøgte at skrive noget ned på en blog om, hvordan det her det skulle foregå. Og som værtshus jo i reglen er, ligesom taxichauffører, de er gode at få forstand af det. Fordi så sidder man der, så spiller anlægget, så spiller det Du er så smuk og dejlig. Og bortset fra at det tager man jo selvfølgelig til sig, så har det jo altid været sådan de sidste 40 år. Men så sker der noget andet, og det var altså ikke sket for 30-35 år siden. Så kommer der sgu et Volbeat-nummer, ikke så meget fordi det er et Volbeat-nummer, men fordi det rent faktisk er et rock-nummer. Det hørte man ikke på værtshus først i 80'erne. Der var faktisk ikke rigtig noget, der hed rock, og slet ikke noget, der hed rock, for de af os, der synes, at guitar, de godt måtte være lidt højere end, ham der fra Shadows, eller sådan noget. Ikke? Men to af dem, der er grunden til, at det så kom til at findes dengang, det er jo de to her. Så hvordan de her begyndte man lige pludselig at spille heavy metal i Danmark, fordi vi var vel 10 år forsinket eller sådan noget, og så kom I. Det der sker, det er, at det var fuldstændig i strid modvind i forhold til, hvad der blev spillet i radio og lignende. Men altså, de plader, man havde i sin samling, den musik, man kunne lide, og det vi snakker fra Zeppelin og Deep Purple, Black Sabbath, Uriah Heep og så videre. Det læste vi for det til skyld. Det var så fedt, så man var sgu nødt til at prøve at se, at man selv kunne spille den musik, man glødede for. Der var også en vis energi i det, som der ikke var i... Som ikke fandtes. Som ikke var i noget af det andet, ikke? Så det er jo klart, at den startede jo lidt af det. Det var også det der, og jeg tror sgu også, det der, at man havde sådan en lidt rebelsk følelse indeni, ikke? Jeg tror, jeg skulle stadigvæk være der. Gik fuldstændig mod strømmen, og så spille det musik, man følte for. Absolut, absolut. Ja. Jeg er helt enig. Det gjorde det så bare vanskeligt, ikke? At få pladekontrakt og lignende, ikke? Fordi at selskaberne, de ville jo godt have, at det skulle være sådan lidt blød new wave og dansksproget. Og det så rocker, fordi de plader, der solgte i Danmark, det var jo Knacks og Tøsedrengene og den type bands. Så det var enormt svære vilkår, hvis der var skruet op for guitaren, og der var guitar-soloer og sådan noget. Og blev sunget på engelsk og satan helvede og drukker damer, ikke? Så var det rigtig vanskeligt. Det var rigtig vanskeligt kort. Og da vi er både fra Pretty Mates vedkommende og vores, det var, at vi var nødt til at søge lykken i udlandet. I blev sejlet til et engelsk label. Ja, som de så også beslutter.
Ja. En god klassiker. Det var så sekundært, at vi mulighed for at få udgivet plader, ikke? Og det var det vigtigste. Altså, de der kontrakter, man sejlede med de der labels, de var jo... man tjente ikke noget på det. Men bare den der glæde ved at have udgivet en plade, og finde ud af, at der var folk i Holland, USA og Sverige og Tyskland, der synes det var fedt, det man lavede. Ikke? Det var en fantastisk følelse. Altså, ikke? Og det var også det, jeg troede, vi var de eneste, der tog det rigtig seriøst, altså med Merciful Fate. Og så dukker der lige pludselig et band fra Horsens op, Pretty Mates, hvor man kunne høre, at de tager det sgu også seriøst. Så man blev en lille smule nervøs og jaloux, og tænkte, hvad fanden er det for nogen, der kommer derovre fra? Og var inde og se jer spille i Saltlaget første gang, jeg spillede i København, ikke? Og tænkte bare, det er sgu da for fedt. Altså, ikke? Og man kunne bare mærke den der glød, at der var sgu et band, der også ville det der, koste hvad det ville. At det ikke bare var, vi har lavet et band, og så får vi nogle bajer og går ud og score nogle damer, ikke? At det virkelig var liv og død. Det er der synes ikke noget galt med. Det er så lært at kombinere det til. Det gule farve. Og det er simpelthen den der glød, at man koste hvad det vil. Ikke? Man må leve af pulver og mos og spejlæg og fugtbuskort. Viljen til at gøre det på trods af alle odds. Og vi er her stadigvæk. Dinosaurerne. Det har man ikke god for 30 år siden. Det er en god tur op ad bakke, det der. Skade ribben eller ej. Men jeg vil så sige, som en, der så, hvad skal man sige, sad over på den anden side af skrivebordet, ikke? Og er nogenlunde samtidig med de her, i hvert fald med Dana Hammer, han er jo en ung mand, så det vil han sikkert selv gerne underholde jer med. Men altså, netop som Dennis siger, ikke? Altså, allerede i begyndelsen af 70'erne, der havde vi i vores generation, så havde vi jo Uriah Heep, Deep Purple, Led Zeppelin, Back in Turn Overdrive, whatever, alt det der. Men alligevel, så skulle det altså tage helt op til 81, 82, noget før, for nu ikke at gøre det for intellektuelt. Der var nogen, der begyndte at larme her i Danmark, ikke? Altså, det ved jeg ikke, drenge, men er det nogensinde noget, der har strejfet i, eller kender I andre? Altså, vi ville egentlig godt alarme i 71, men der var ikke nogen, der gad at høre på os. Der var nogle små spadestik. Altså, bands, der spillede semi-heavy. Et af de tidligste band, det var Hvidovre band, der hed Sensory System. De nåede at lave et par fede singler, og så kom der et par albums, der ikke helt kunne leve op til, hvad de repræsenterer live. Men det var old school. Det er noget, I skal tjekke ud, hvis I får mulighed for det. Deres første album, Sensory System, hed bandet. Og det var sgu to lead-guitarister, hvor den ene spillede som Hendrix, og den anden spillede som Leslie West fra Mountain, ikke? Og det er sådan noget, altså hvis man virkelig graver i det, så findes der sgu nogle danske knaldperler derude. Der er også et band af Mo i Rana, der havde en fed guitarist, der hed Niels Henriksen, som I sikkert har hørt om, der også har spillet med Sebastian og Sid Jørgens og lignende, ikke? Det var sgu ganske heavy visse steder, ikke? Men ellers så var der sgu lagt med på snavsen. Har du noget rent der? Det var jo ikke så gammel i 71. Altså. Der var jeg allerede en som så. Jeg tror ikke engang, jeg begyndte at spille guitar i 71. Okay. Jeg startede jo. Jeg har lige det der år der. Ja, du er. Det jo. Ja. Okay, og hvornår begyndte du at spille guitar? Det gjorde jeg vel i 76. På grund af hvad? Det ved jeg sgu det. har jeg jo tænkt over mange gange siden. Jamen, det ved jeg ikke. Jeg har, som den sagde tidligere, det var jo... Jeg synes jo, det var fedt at se Kiss og Thin Lizzy og Deep Purple. Og jeg synes jo, ligesom alle mulige andre steder med at spille guitar, at det kunne da være fedt at gøre det selv. Og det er der nok mange, der har fortrudt siden, at jeg begyndte på det. Det er jo helteområdet, ikke? Ja, absolut. Man har de der helte, man dyrker. Og så håber man en eller anden illusion om en eller anden dag, så står jeg selv deroppe. Absolut. Altså, jeg kan jo huske, at jeg var inde og se Gasoline i gamle dage, eller ja, det var så gamle dage. Og der var der ikke sekund i tvivl om, at det synes jeg da også, det var det, jeg skulle. Altså, jeg tror, den drøm ligger ved alle, som vælger at spille et eller andet instrument, tror jeg. At der er et eller andet, der har trigget en, som man har set eller hørt, eller at man så får lyst til det. Mange 1000 kroner fattigere, kan man sige. Det stopper jo aldrig med at købe instrument.
Nej, det står jeg ikke. Eller glæden ved at høre de gamle solister, ikke? Dem man så op til dengang, dem ser man op til i dag. Det synes jeg godt. Ja, klart, og det er det, der er fedt ved heavy rock og heavy metal. Det er sgu sådan et trofast folkefærd, ikke? Ja, vi holder fast i de bands, som vi kunne lide dengang, ja. Og følger dem, de få, der stadigvæk er i live og tilbage, ikke? Og det, så kan man jo få lov til stadigvæk at være sådan lidt dreng, ikke? Ja, opfører sig fuldstændig usædvanligt og tåbeligt. Og folk, de synes, det er okay. Og det er der altså ikke mange erhverv, man kan i. Nej, helt klart. Men okay, så svært det end kan være at forestille sig for den yngre del af publikum her, hvis der overhovedet er en, så har vi alle sammen jo været yngre heroppe på scenen. Men altså, jeg kan huske i hvert fald en gang, jeg hørte dig sige det, at skulle man virkelig blive god til det her, og især i den her genre, så er der sådan noget med at sidde og tærpe skalaer i ikke under 10 timer om dagen, eller noget af den stil. Er det korrekt forstået? Det var der så nogle af os, der gjorde, ikke? Og det var jo svært, ikke? Fordi at ens kammersuger, det var ude og drikke bajer og score damer, ikke? Så sidder du hjemme og taber de der fucking Bach og Mozart og Beethoven og... Det har jeg så aldrig gjort. Det har jeg aldrig gjort. Jeg gjorde det så. Og det var jo super slid, ikke? Men altså også, at jeg siger til min søn, der er lige blevet 18 år og spiller Flying Knee, og også er startet op som heavy metal musiker, ikke? Der er ikke nogen genvej. Det er øvelse at gøre mester, og det er bare øve. Når de andre giver op, så fortsætter du og bare bliver ved og ved og ved og ved. Ja, det er rigtigt. Ja, simpelthen. Var du slet ikke ude at drikke bajer? Hvad siger du? Var du slet ikke ude at drikke bajer, så sagde du bare og spille hele tiden? Ja, jeg kunne da godt få det flettet ind. Jeg tog så langt. Men du har øvet dig en gang imellem, ikke? Jeg har øvet mig en lille smule, men jeg er ikke sådan, jeg er jo ikke kendt for, at de får at være tålmodig i nogen henseender. Så det skal gå meget stærkere end det skal fandme gå faktisk rigtig hurtigt. Jeg er ikke sindssygt god, jeg har ikke tålmodig til at sætte ned og tærke noget igennem, og så bliver det kedeligt for mig. Hvis jeg kan det inden for en halv time, så synes jeg bare, det er træls. Så er det forkerte. Så skal jeg spille noget andet. Så må der være en genvej. Det er også igen den her... Derfor jeg fik en guitar med Floyd Rose. Der var mange genveje på det. Det er der nemlig. Det er jo en af fordelene ved, hvis man spiller med web og sådan noget. Det er, at løber du tør for idéer. Du står og roder derude i et eller andet og tænker, shit, nu, hvor fanden er jeg henne? Så hiver du bare jer. Jamen også hvis man spiller forkert. Også på scenen, når man spiller forkert, så kan man altid lave sådan en fattig arm. Ja. Og så er der sgu ikke nogen opdaget det. Det kunne man også gøre, det har jeg sgu brugt mange gange. Det kunne man også gøre, dengang man havde hår. Så kunne man så lige så gør det ikke så meget. Nu er man efterhånden nødt til at spille bedre. Okay, godt så. Så er du selv ud om det. Nu prøver vi lige at stille ham et spørgsmål, han næppe måske nogensinde har fået før. Fordi hver gang han bliver stillet sådan et spørgsmål, så siger han, var det en bartender her ikke lige før? Men Hammer, hvad på dit eget spil, og så mener jeg det her, hvad har du været mest stolt af? Det ved jeg sgu ikke. Det er jo et svært spørgsmål at svare på, fordi det er jo det hele. Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Altså, det er jo klart, man kan selvfølgelig ikke tage sig lidt på succesbarometer og så nævne noget future eller sådan noget, fordi den ligger lidt til højre benet, ikke? Men altså, jeg synes jo personligt selv, måske de sidste plader, så her, synes jeg har været bedre, synes jeg. Det er mere helt støbt, pretty much i hvert fald. Så det er så på den led, jeg kan ikke nævne nummer, fordi det jeg lyver jo, når jeg spiller. Jeg slipper afsted med utrolig mange ting. Der er så mange højdepunkter. Det er så meget. Det er det med, at folk de tror, at man har øvet, og det har man jo ikke. Så kan man slippe. Altså, jeg er meget heldig med at kunne slippe afsted med mange ting, for jeg synes egentlig ikke, altså, jeg spiller jo ikke så godt, som jeg gerne ville. Fordi jeg sagde ikke, at jeg lavede det der den og gjorde. Har du aldrig tænkt dig at gøre noget ved det, sgu ikke? Det er sgu rigtigt, det synes jeg. Du skulle komme godt efter det. Jo, men det er det, jeg siger, at man kan... Altså, lidt løgn. Man kan fake meget. Det skal også bare se godt ud, sådan noget. Altså, nu
som I nok kan se, så kan det godt være en anelse svært at holde det her alvorligt nogle gange, men hvis jeg alligevel skal forsøge, så har Kent jo rent faktisk, nu taler jeg til jer, så han skulle lade være at blande sig, men nu har Kent jo rent faktisk, lad mig sige sådan her, den og dig skal vi nok nå til det slet det, men for et par år siden på Jelling Festivalen, der spillede Pretty Mates, der havde jeg en med ned og se med en af mine venner, som faktisk til daglig er til alt andet end sådan noget med guitar, altså noget larm. Altså han ville hellere høre faktisk gospelkor og funk og sådan noget. Jeg beklager mig bande i det her selskab, men så er han med nede ved Pretty Mates, og manden er jo om alt andet og smag upåagtet, så er han altså musikelsker. Og så står han der ved siden af mig, min gamle ven Paul, og så spiller Pretty Mates, som Pretty Mates jo nu gør. Og så på et tidspunkt, så nikker han op til Kent, og så siger han til mig, hold kæft, han spiller godt, han der. Og ved du hvad, Kent, det kan du ikke bare afskrive med en vittighed. Altså, du er sgu nødt. Ja, men du er sgu da nødt til at, hvad skal vi sige, erkende, at folk synes, det er fedt, det du laver, mand. Det er da jeg taknemmelig for. Det er jo ikke, fordi jeg ikke er taknemmelig. Det er mere sådan min egen personlige... altså, jeg synes jo... Altså, der er jo milliardguitarister, som spiller helt fantastisk, og det kunne jeg også godt tænke mig. Jeg har bare ikke den tålmodighed. Og så også fordi jeg har aldrig rigtig sådan egentlig øvet mig bare at blive god til at spille en solo. Jeg vil hellere spille en sang. Og det har været mit udgangspunkt nummer 1, at det var vigtigt. Det er det vel også helt. Ja, det er jo ligesom fundamentet for at få folks interesse til at lytte til resten af nummer, kan man sige. Ellers bliver resten jo ikke til noget. Nej, men det er jo ikke altid lige... Det er også det der underlægningen til guitarsolo. Det kan nogle gange være mindst lige så vigtigt som det, der bliver performet på toppen. Absolut. Altså, jeg synes, at der er utrolig mange gode rytmeguitarister, som bliver på det her. Fuldstændig. Det må jeg sige. Men også igen det der evne til at være all-round. Det mener, du kan gå stort set ind i hvilket som helst melodisk heavy metal band i verden og passe fuldstændig som fod i hovedet. Ja, præcis. Og det synes jeg, det er en kæmpe kredit. Og så når du samtidig har evnen til at spille nogle fede sange. Og det gjorde du lige fra første dag, jeg så dig i salglæret. Men du nu også på det der? Nå, fandme, jeg siger det bare til dig, for jeg blev lidt frustreret, og jeg tænkte, hvad fanden, som jeg sagde til dig tidligere, eller sagde, at så kommer de derovre fra Horsens, og de kunne sgu også spille. Der er Pete Collins, tror jeg, den første jeg havde, ikke? 2 fede guitarister med fede soloer, attituder og det hele, ikke? Der var det der Lizzie, som jeg selv værdsatte højt af. Så det var sgu... Lizzie var jo et stort fundament for hele det orkester i begyndelsen. Så var der også indtil så kun blev én guitarist, så var det så meget Lizzie i det mere, kan man sige. Nå, men dengang, hvor Denner fandt ud af, hey, der er konkurrence for Rosens, der blev der jo lavet nogle ret afgørende plader, som I to faktisk er medansvarlige for. Sådan havde jeg sikkert ikke tænkt det dengang, men i dag så har sådan noget som Red Hot and Heavy og Future World på Hammer-siden og Melissa og Don't Break the Oath på Denner-siden. De har jo ikke alene dansk, men international status som rockklassikere. Det må vi for det første gerne kommentere, men måske nok så meget desto vigtigere. Kan I over hele hovedet huske, hvad I selv tænkte dengang I lige havde gjort de plader færdige dengang? Altså, tænkte I, hold kæft, det er fedt, det bliver genialt, eller whatever. Nu kan jeg starte med at sige, at dem, der kan huske 80'erne, de har jo ikke levet i 80'erne. Så nu er det allerede der, hvad skal jeg lige hen? Allerede der går det galt. Jeg var jo ikke så gammel, jo. Det var jo før, jeg opfandt øllen, var jeg ved at sige. Hvad fanden skulle det? Ja, hvad fanden var det, du svarede? Nej, jeg tror sgu ikke. Jo, jeg er ret overbevist om, da vi synes, da vi lavede Red Hot Heavy, der er ret overbevist om, vi synes, at det var en genistreg, uden at
altså tænke mere over det enten på den selv, på at være selvfed. At vi bare synes, så for sat, det var sådan noget skulderklap til hinanden, ikke? At vi synes, det var fedt. Men det har jeg synes alle de blade, vi har lavet, kan man sige. Men om det er ligefrem, man ved jo ikke om noget det er specielt, eller om noget bliver klassiker, før der er gået x antal år. Altså du kan ikke vide, en god plade kan jo godt være en god plade, men derfor er det jo ikke sikkert, at det er en klassiker om 10 år. Det ved man først om 10 år. Jamen det kan du jo heller ikke vide, men du kan jo godt have en mening om, hvordan du havde det, dengang I lige havde lavet den. Jamen en formodning om, at den her gang har ramt den lige over. Ja, men det vi var absolut ikke i tvivl om, at vi synes, at det var helt fantastisk. I al beskedenhed. Men nu er det også mange år siden. Jeg skal også sige det nu. Det var også for mit eget vedkommende med Merciful Fate i de plader der. Der gik nogle år før det gik op for mig, hvor fedt det virkelig var. Altså, men det var også det, vi har lagt så meget energi i, og som jeg tidligere sagde, at det var virkelig slavearbejde. Altså 6 øvedage om ugen, ikke? Og liv og død. Altså, der var slet ikke... Der var ingen genvej. Det var bare at gøre det så godt man kunne. Og det er jo klart, at så er du særdeles velforberedt. Går i studie med noget, der er gennemarbejdet, og rimelig komplekse arrangementer og lignende, ikke? Og havde en fornemmelse af, at vi havde fat i noget, der var anderledes. Men selvfølgelig også fordi, at vi havde King Diamond som sanger. Så vi havde den der ret ekstreme måde at synge på, og de okkulte tekster, men også arrangementerne. Vi havde masser af tid til at arrangere numrene. Og det vil sige, så var der plads til taktskifter og rumte ting og disharmonier, altså ligesom små klassiske værker. Det glæder mig tilbage til det, jeg sidder og tager med skalaer og hører klassisk musik. Det var noget, Henrik og jeg, vi dyrkede begge to. Så er det jo klart, så bliver man inspireret af, altså uden sammenligning, bliver inspireret af de der store mestre, og hvordan de komponerede og deres tonevalg og lignende, ikke? Så vi har jo håbet lidt altså fra de der klassiske ting, ikke? Det er måske det, der har gjort, at det gav det der særpræg. Hvordan er det i dag at gå rundt sådan, og det er jeg ret sikker på, at I begge to jævnligt er kæft, Kim. At I stadigvæk begge to ret ofte oplever, at folk kommer, men ikke kun publikum, men også andre bands, og siger, hey, den der plade betød så meget for, at vi gjorde, og vi kunne, og alle de der ting, altså. Hvordan er det at slæbe rundt på det her med så at sige? Det er jo selvfølgelig enormt fedt at få den anerkendelse, ikke? Og det er også også fordi, når man ser de der meget store bands, som har tjent cirka 600 gange så meget, som man selv har, ikke? Der kommer og fortæller, at de er inspireret af det musik, man har lavet, ikke? Det er så min fordel der. Jeg har jo så mange med jeg sælger grammofonplader ind i den indre by, og det vil sige, så kommer der mange turister, og jeg har fået at vide, at mange de ligger vejen forbi, fordi de ved, at jeg har den butik. Så tager de København med i deres overvejelser, når de rejser igennem Europa, ikke? Og det vil så sige, for eksempel i går, der havde jeg en ung gut inden fra Colombia, der skulle have signeret Merciful Fate-plader og have fotoer og håndtryk og lignende, ikke? Jeg bliver sgu så glad. Ja, det er fedt. Fordi folk er enormt, som du selv ved, folk er enormt taknemmelige. Jeg siger 1000 tak, så siger jeg, nej, det er mig, der takker. For uden jer, så var jeg ikke en skid, ikke? Det er simpelthen det handler om, ikke? Det er en dejlig fornemmelse. Det kan enormt fornemmelse, uanset hvor man er henne. Og folk kommer og så siger, var det fedt at møde og sådan. Jeg kan huske, at Made in Japan er nok en af de plader, som har betydet mest for mig. Ja. Både som inspiration, men både med at spille, jeg elsker Richard Blackmore, har altid gjort det. Så fik vi jo fornøjelsen af at turnere med de bøger. Hvor jeg så fik den mulighed at snakke med Richard Blackmore. Det er det, så ikke alle der får det, men jeg blev åbenbart godkendt af de Purples. Og så var det jo, så der sagde jeg jo til ham, der sagde jeg til Richard Blackmore, at Made in Japan var nok, det var den første rigtige rockplade, jeg hørte. Virkelig hørte, jeg havde haft noget slægt og sådan noget inde, ikke? Og der sagde jeg til Richard Blackmore, at den plade fik virkelig mig, hvor jeg fik lyst til at spille guitar og sådan, ikke? Og så kunne man godt se, så sagde han så og kigge, og så siger han, det er jo egentlig også en meget god plade. Og så lidt, ja, det synes jeg absolut også. Så utroligt sød og varm på trods af, hvad mange rygter om ham. Det
er virkelig underspil. Altså, og han var jo lige så glad for at høre den melding. Ja, det er klart. Det var lidt sjovt. Det var da meget god. Det var det. Det var da flot. Nu vil jeg tænke over det, ja. Men ja, man skal jo sådan noget, når vi er jo på en guitarmesse og sådan noget, drenge. Vi er nødt til at skære igennem det, ikke? Altså, hvem er det, hvis I selv kunne være en anden guitarist, eller kunne det den pågældende kunne, så skulle det være ham. Hvem er det? Kun én. Må kunne nævne en? Nej, jeg må godt nævne 3 eller 4. Vil du starte ind eller stjerne? Men altså, Richie Blackmore er helt klar en af dem, synes jeg, som personligt. Jeg synes sgu det er svært, fordi der er jo sindssygt mange gode guitarister. Altså, Du må også godt sige, hvorfor Ken. Hvorfor Richie Blackmore er god? Ja, det er han nok bedre sig selv. Det var Ingrid, jeg tænkte på. Jamen, altså, som jeg sagde, Richie Blackmore har jo haft en kæmpestor indflydelse på hele mit forløb både som sangskriver, og jeg elsker hans måde at skrive musik på, hans måde at spille på. Jeg synes, det er fantastisk. Men så har jeg også Thin Lizzy, Scott Gorham og Ron Long, som er for mig jo. Og der er jo ikke nogen af dem, som er sådan nogle flash, lynhurtige guitarister. Det er faktisk ikke dem, som jeg holder mest af, hvis man kan sige det sådan. Jeg synes, det er fantastisk at høre, at der er nogen, der besidder de der evner. Fordi de simpelthen ingen øl fik, fordi de skulle øve. Og det har jeg jo stor respekt for, at folk har frasagt, at vi skal ikke ud. Så er det så bare dobbelt op. Ja, så får det så en anden ende senere. Men de to har jo også betydet utrolig meget for dem. Blues chops. Ja, præcis ikke, fordi de er jo sådan nogle blues-baserede guitarister i virkeligheden, ikke? Michael Schenker også en, ikke, som ham får jeg 5 år til at spille ligesom Michael Schenker. Ja. Hvis jeg nu skulle bare nævne en, så synes jeg, han besidder både speed og teknik og feeling og timing. Ja. Jeg har også Blackmore og Michael Schenker. Ja, vi skulle da enige. Fuldstændig enig. Hannover-skolen, ikke? Uli John Roth, Michael Schenker, Alan Holdsworth er jeg også rigtig glad for, hvor der så også går lidt jazz i den. Og så en meget undervurderet guitarist, der hedder Ollie Halsall, som var guitarist i bandet Pato. Hvad er det? Hvem spiller guitar hernede? Det går han fandme ikke. Ham, der spiller det er en af mine favoritter. Ja, det er en. Ja. Ej, hvor blader. Sagde jo ikke sgu nogen monitor på fanden. Men selvfølgelig også Jimi Hendrix, som er skyldig i, vi spiller, som vi gør alle sammen. For uden ham, så er det hele set meget anderledes ud. Ham kan man ikke komme ud om. Nej, det kan man nok ikke. Det kan man nok ikke. Vi andre er lærlinge. Det er min nye demo, jeg lige har. Hvem spiller her i? Jeg er nu helt sikker på, at det er fra. Så har han altså fået nogle billeder, det er helt sikkert. Stille Kongstrøm. Han skal hjem nu. Grete har ringet. Du skal hjem der. Altså, kom nu lige med et eller andet til folk, som de fandme ikke ville tro. Altså, jamen i virkeligheden, så kan jeg egentlig bedre lide Jørgen Ingemann, eller et eller andet, eller jeg går til samtlige Thomas Helmig-koncerter, eller whatever. Jamen altså, jeg kan godt afsløre, at... Jeg tør godt sige, at jeg kan lide Sting. Nogle af dem. Jeg kan da godt afsløre, at det er jo ikke kun rockguitarister, jeg lytter på. Jack Reinhardt er den ene helt store helte. Og Jørgen Ingemann. Han er fuldstændig blinde. Altså, I skal tjekke ham ud. Se Jørgen Ingemann ud. Der var der kære med det der danster. Det har jeg faktisk gjort det. Vi havde en manager engang, der hed Erik Thomsen. Som det var en meget sjov mand. Han tilmeldte mig et Jørgen Ingemann guitarkursus på kassettebånd. Og jeg fik kassettebånd og det hele. Og det er sandt.
Så derfor har jeg har faktisk studeret lidt Jørgen Ingemann. Fordi det synes han var simpelthen så sjov, at jeg skulle have et guitarkursus af Jørgen Ingemann. Det er helt sort. Han er så død nu. Det er Thomas med i Rest in Peace. Ja. Jeg tror, Jørgen Ingemann, han lever faktisk stadig. Han er stadig, ja. Jamen, skal vi ikke lige give Jørgen Ingemann en hånd? Ja, simpelthen. Han var den første danske heavy rocker, der slog igennem. Det er sådan nogle år siden. Han spillede. Ja, for Det er ikke så meget der. Jamen, strålende. Jeg skal vi så kede jer med? Nej. Er der nogen af ham spørger? Ja, kan vi også sige, spørg de herrer om noget. Det er sjældent, I har de to på en gang. Tro mig, det er heller ikke noget, I nødvendigvis vil ønske, men nu har jeg. Så, det er så bare. Så spørg væk. Den her derovre. Undskyld? Kan vi ikke lave noget sammen? Det var da interessant. Det kunne faktisk være fedt, og det vil sgu, og et eller andet sted vil det også hænge sammen. Fordi vi begge to har det melodiske øre. Ja. Jeg fik du måske lige startet noget der. Ja. Det vil koste en masse bajer, men... Det er bare mig, jeg bor i Sverige. Det må vi jo så have en finansiør til. Nu er jeg sindssygt glad for, at du bringer også hvornår fanden startede, at ja, hvornår startede det, at det med maser, og det der, hvad hedder Inspiration, den kom jo allerede, da han var i det band, Black Rose, som var et Hvidovre-band. Det var det, vi kuppede ham, for vi havde det band, der Bratz, som jo var den første danske plade, hvor der var heavy metal tilbage i 1980. Tak. Det der så sker for ham kuppet for det der Black Rose, som ikke var okkult, men det var mere teater i stil med Alice Cooper og Kiss og lignende, ikke? Hvor bandet sig selv spillede sådan Deep Purple, Rainbow i den genre, ikke? Men han kom over til os, så kan jeg have nogle sessions om natten, hvor vi sidder og hørte Black Sabbath og sådan noget, og begynder at snakke om okulte ting. Og jeg har altid sådan haft en lidt distanceret holdning til det der satanisme og lignende, ikke? Men King, det blev bare mere og mere intensiveret. Og hans tekster blev mere og mere grumme og blodige, ikke? Og det gav os jo, det var jo en genvej, fordi at det skræmte mange mennesker, ligesom hvis du ser en horrorfilm og sådan noget, ikke? Så det gav os en enormt meget omtale og lokkede folk til. De skulle ind og se ham der brændte kors af og eksploderede nonner og gåsefjer og blod og satanmæsser og alt det der. Så det gav os en enorm omtale, især i USA, hvor vi jo kom på den der forbudte liste over de 15 værste ting, som amerikansk ungdom kunne komme i nærheden af, ikke? Og da det blev offentliggjort fra det amerikanske senat, der fik vi virkelig vind i sejlene. Så jeg sad bare til, tusind tak. Tak. Bare se os på de der lister, ikke? Det giver enormt god omtale og ganske rigtigt. Det var faktisk vores gennembrud i USA. Hvis jeg må følge op på nogle mands spørgsmål, det var med Mercyful Fate og alt det der satanisme og alt det der. Jeg kan faktisk huske det engang. Første gang jeg så coveret til jeres EP, den med nonnen på korset og alt det der, ikke? Jeg er sgu ikke sammen, altså. Hello, jeg kender blandt andet dem her. Men, og det var jeg heller ikke dengang, men der var jeg sgu indrømme, at selv som sådan forholdsvis frisindet og sådan noget, så tænkte jeg, er det her nu rigtig velovervejet, ikke? Det var grænseoverskridende på det tidspunkt. Ja, men det mener jeg, det var. Altså, men det er egentlig frem til den her. Altså, det kan være, at det har du sgu haft det fint om, men altså, hvordan var det i bandet som sådan, altså? Fordi det var jo Kings ting, den her. Det var Kings ting, ikke? Og det vil jo King gøre det, fordi at han glødede og brændte for det, og vi tænkte bare, hvis ikke de fatter den via musikken, så kommer de fandme til at fatte det, når han åbner gabet og står med satan og det der, ikke? Og dengang, der var det hårdeste og det ondeste. Det var også, og så var det Venom. Og i dag, der er der jo et væld af sådan noget. Altså, der er det rigtig kindergartenstof, det vi lavede det. Ja, men altså, der er altså også gået over 30 år. Dengang, der var det var grænseoverskridende, og vi fik forbud mod at spille visse steder.
Frelsens Hær, Jehovas Vidner og hvad det ellers havde alle sammen, de stod uden for en koncertsal, jeg kan huske, blandt andet i Saga, og fordømte ondskabens hus, og det der foregik derinde af den grimme, ikke? Men altså, som hovedting, det var musikken først og fremmest. King han så havde den der stærke udstråling, det tog vi med som en bonus, og det gav enormt meget omtale. Er der nogensinde nogen, der har forsøgt at forbyde dig og ham? Ja. Jeg prøver det stadigvæk på, tror jeg. Men ikke sådan, ikke på den måde. Det er bare, det er mere sådan noget almindelig skat. Og gade, og almindelig gade. Almindelig gadevogn. Ja, flere spørgsmål. Jeg kunne måske godt tænke mig at høre nogle af jeres, i den kontekst, I sidder og snakker, nogle af jeres vildeste oplevelser live. Jeg kan huske en gang, jeg så jer fra Horsens, hvor I varmede op ind i Falconer til et eller andet ret stort orkester. Like Sabbath. Ja, og så på scenekanten foran, der var der en kvinde, der blev ordnet oralt på scenekanten. Jeg kan huske... Det var jeg havde set om. Det er det, jeg mener. Jeg har utroligt, altså jeg har korttidshukommelse. Jeg kan huske, hvad der skete i går, men... Der røg lige et par linjer i teksten i hvert fald, det kan jeg huske. Der er nogen, der har set det. Og så vil jeg lige sige, det er nok den største oplevelse. Til dem, der ikke hører, der bliver spurgt om, så bliver der spurgt om de herres største og vildeste oplevelser live, og Hammer kan ikke huske det. Jeg kan så supplere at sige, at vi spillede ind i Sallet en gang, og der havde vi hørt en sådan lidt letlevende kvinde nede i Istergade, som kunne stille sig op på korset, og det skulle genskabes det cover, hvor hun står og spiller der på korset. Så havde vi nogle gasflammer, som der blev tændt for, og der var noget ild og sådan noget. Så skulle hun stå der og spætte og holde skuespil, mens King stod og messede og lidt blod og alt det der. Det var problemet, det var, at hun var bundet rigtig godt fast, og hun var splitternøgen. Så vi tændte lidt, der var kommet lidt for meget knald på den der gasflamme, så hun stod faktisk og fik andengradsforbrænding på benet og vred sig i smerte, og vi troede, det var skuespil, så vi behøvede bare stå sådan der. Det var rigtig godt. Så må vi lige lægge en ekstra 500 mand nede i kuverten, når vi sendte dem tilbage til Istergade. Hun blev virkelig brændt, altså. Så altså, jeg ved ikke, om det ikke man kan sige det hele her højt. Jeg vil sige det sådan som kunstner, et af de store højdepunkter, det var, at med Møsel Femi spillede på São Paulo Stadion i Brasilien. Og der var over 45.000 mennesker. Og det jeg husker den dag, det var, jeg var på scenen en halv time og blev solskoldet. Så det der videre ud. Men det der var fedt, det var, at så gik jeg ud til venstre, så sad der nogen med et mega stort Dannebrog. Og vi var med som det tynde øl, det var Iron Maiden og Motorhead og nogle af de store bands, ikke? Der sad vi stort Dannebrog over til venstre. Jeg blev sgu helt... Det er sådan noget, det sidder bare fast, selvom det er 20 år siden. Vi spillede Monsters of Rock gang i 87, kl. 11 om formiddagen. Altså, der skulle man altså op kl. 4 om natten for at være nogenlunde klar til kl. 11. Ikke? Hvor der var 70.000 mennesker. Det var utroligt på det i Tyskland eller andet, jeg skulle huske. Ellers det i Tyskland. Men kl. 11 om formiddagen. 70.000 mennesker. Det er selv for os mange mennesker. Det er før King Diamond får sko på. Nej. Der var heller ikke nogen i det orkester, der var vågen. Det var jeg skulle i sengen nu. Men det er svært, for man får de her spørgsmål så mange gange, hvad der har været den største oplevelse, eller den værste oplevelse, og på scenen, og bagved, og jeg lyver ikke, når jeg siger, at jeg er virkelig dårlig til at huske det. Altså, det er jo ikke, fordi jeg har ikke nogen hæmninger med, at jeg skal sige noget som helst. Tro mig. Det kan du bare spørge dem om. Det har jeg ingen hæmninger med, men jeg har virkelig en dårlig hukommelse på sådan noget der. Altså den, vi har jo, den er jo et absolut et omvandrende bibliotek, et leksikon i musik og viden, som der er ingen lige, der er ikke nogen ved siden af, der er ikke nogen ovenover, der er ikke nogen over. Han kan jo alt. Det er også det eneste, jeg kan. Nej, det er fandme ikke det eneste. Så spiller han også et super fedt spil, det ved vi jo alle sammen. Men han kan jo huske sådan nogle ting. Paul fra vores orkester, han kan jo huske datoer og klokkeslæt. Altså, jeg ved jo ikke, jeg kan ikke huske, hvad skete i går. Altså, jeg er virkelig dårlig til det. Sindssygt dårlig til det. Det har du lige sagt. Jamen, der kan så sige. Altså, jeg kan ikke huske, hvad skete i går. Jeg
jeg så fortælle, at det er faktisk rigtigt, hvad Kent siger, fordi forskellen for eksempel, nu er jeg jo så lidt forskel på at interviewe de to, det er, at når du interviewer Kent, så siger du Kent, og så når du ikke siger mere, så siger Kent, kan du ikke selv finde på noget? Og hvis du spørger den, så når du kun siger så fortæller han 1,5 time. Ikke? Så den er ret præcis, den der. Ja. Flere spørgsmål? Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre jer, når I nu har spillet i så mange år, hvad synes I om udviklingen med guitar? Sådan, er de blevet bedre, eller er det lidt det samme, og spiller I stadigvæk på den tilbage fra starten? Altså, det er jo i bund og grund. Jeg synes jo ikke, der er sket så mange ting med guitaren. Altså, jeg lyver ikke, hvis jeg siger, jeg synes jo ikke, der er sket meget siden Floyd Rosen kom. Altså, selvfølgelig var der guitaren, så guitaren jo altid været der, ikke? Og så kom der en Floyd Rose, hvor man kunne sætte ryg i sådan en arm, og så stemte guitaren stadigvæk. Altså, selvfølgelig er der kommet mange andre ting, men jeg synes ikke, der kom sådan nogle mega store ting. Jeg har fået en guitar med et system på, der hedder Evertune, hvor man simpelthen ikke kan vride strengene. Og det er jeg så glad for, når vi laver plade. Altså man sætter et par strenge på, så stemmer man guitaren, så stemmer man den først igen, når man sætter nye strenge på. Den stemmer hele tiden. Det betyder simpelthen, i stedet for at bruge i gamle dage, der sagde vi, altså halvdelen af tiden spillede vi, den anden halvdel, der tunede vi. Nu skal vi ikke tune mere, nu kan man få lov til at spille guitar. Det er simpelthen en fantastisk lettelse. Så kan du jo godt klare det uden Floyd Rose over. Ja, men ikke når vi er ude live jo. Jeg skal jo have noget hjemme bag. Jamen, det er og Floyd Rose. Det her det er i studiet, der fungerer det virkelig, virkelig godt, altså. Når du er spillet, der skal jeg jo lige, til at gemme sig. Det er også for mig om det store træk, de samme guitarspillere. Jeg spiller Gibson, og jeg har også nogle vintage ting og ældre ting. Men de hjælpemidler, der er kommet efterfølgende, det har gjort det meget lettere. Og det er også effekter og forstærkere og lignende, ikke? Altså jeg kan huske, da vi startede der i starten af 80'erne, det var det helvede at finde den rigtige lyd. Altså bare det der op, at der var lidt power i, ikke? Du måtte ud og lave alle mulige finurligheder og mastervolumen og ting og sager, som man måtte prøve at få ind i sin gamle forstærker, for at bare få lyd ud af lortet, ikke? Til du spillede live og sådan noget, det var helt død. Altså man var stået og kæmpede for at få, og i dag der er der frit slag på alle hylder, ikke? Altså, man kunne få forregning nok. Nej, det kunne man nemlig ikke. I 80'erne. Det eksisterer. Der manglede sgu noget power, også til at spille det, som vi gerne ville spille, ikke? Hvordan kunne de andre få den lyd frem? Ja. Og vi prøvede, og man har købt pedaler i dyre domme, for at finde den rigtige lyd. Ja, og i dag der er der frit valg på alle hylder, ikke? Og ekspedienten bag disken kan er fuldt ud bevidst om, hvad det er, du går efter, og kan lige gøre sådan her, ikke? Dengang der var det var et puslespil at finde den rigtige lyd. Og det har kostet mange valger på fingrene, kan jeg love. Der var ikke nogen eksperimenter dengang i musikforretninger, som vidste, hvad fanden man snakkede om, man sagde. Nej, også det. Man får en twin reverb fender og sådan noget. Ja, det må så være det. Der kom jo så måske i virkeligheden svaret på det, vi startede med, hvorfor det tog så lang tid, før der kom heavy metal til Danmark. De kunne ikke finde lyden. Der kan faktisk være noget om det. Men der var ikke nogen heavy metal. Det var der ikke. Den må vi selv skabe. Vi måtte lyve. Vi måtte lade som om. Vi lader som om, og vi ser ud som om. Flere spørgsmål til de her. Nu er de her jo meget, meget godt velbevandrede i metalverdenen. Det ved vi jo alle sammen. Jeg kan godt tænke mig at vide, hvor jeg håber, at jeg kender svaret på forhånd. Men hvor ser I metallen henne måske om 20 år? Nu er det så heldigt, at som jeg sagde tidligere, heavy metal, det er dem, der supporter den, er noget af det mest trofaste. Altså, kan du lide band, så holder du ved. Altså, så skal bandet lave ganske mange skodplader, før du står af det band, ikke? Og jeg vil sige for mit eget vedkommende det samme. Altså, mange af de bands fra dengang, da jeg begyndte at samle plader omkring 1970, jeg er stadigvæk mega fan, altså selvom der er gået de der 45 år, ikke? Så jeg har en god fornemmelse. Jeg vil sige det sådan, at den udvikler sig. Metalen har været inde i en periode, hvor det skulle være meget brutalt, altså meget growl og de der forskellige genrer inden for metal, hvor det var meget næsten hvor jeg nogle gange havde en fornemmelse af, at det lød sgu mere som punk. Altså det jeg kaldte punk i gamle dage.
hvor jeg har en fornemmelse af her på det seneste, inden for de sidste par år, der er det old school traditioner, de er vendt tilbage. Både det her stoner rock og lignende, som er meget inspireret af de tidlige 70'er, og også de næste generation af metal bands, hvor at det faktisk begynder at lyde som det, vi lyttede på i start 80'erne. Det der hedder old school metal, altså melodisk vokal, catchy omkvæd, og der er en del bands, der er på vej frem nu med det. Ikke? Så jeg har en fornemmelse af, at det er ligesom en kameleon, den der farver lidt, men metalen den består, den vil være der hele tiden. Og det håber jeg da. Kærlighed, det der, mine damer og herrer, det er smukt. Ja, se det. Har du noget at sige i den sammenhæng? Jeg kan jo ikke efter den tale. Jeg er jo umulig med, at jeg kan tilføje til det. Det forlænger vores levetid som guitarist. Jeg ser jo lyden lige så interesseret, fordi det er jo rigtigt, hvad du siger. Fordi Jamen, den her scene er jo til synligheden ved at udvikle sig til en respirator for helvede, og det er jo sådan set formentlig udmærket, eller det er det jo. Jeg har fået at vide, at vi skal være færdige med det her piano om 5 minutter, så med mindre er der nogen fra sådan. Der er en der. Ja, jeg tænkte på, hvordan det var at få lov at være sammen med en fra de 5. Vi havde Roger Glover til at producere deres plade. Var det ikke fedt at få lov at være sammen? Det var super sjovt. Det var altså Roger er den mest fantastiske menneske, du kan forestille dig. Han er fantastisk sød og rar og varm og venlig. Og vi har nok gjort nogle ting med Roger, som ingen andre har gjort. Det er jeg ret overbevist om. Vi var i Pugstudiet, så havde vi et poolparty. Og det var jeg skille af. Der var specielt et, hvor vi har så været enige om, at uanset hvem der kom, så skulle de smide i den her pool. Og så kommer Roger ind efter, han er færdiggjort oppe i studiet, så kommer han ind, så tog vi fat i ham, vi var så 4 stykker, tog fat i ham, vi smed ham ud. Så sagde stop. Nej, der er ikke noget godt, du rører i, ligesom en anden. Nej, stop lige. Så skulle han lige ned i lommen. Så havde han sådan en stor pose fyldt med pot, den skulle lige... Men det er fantastisk, det var en fantastisk oplevelse, og det var jo uheldigt, kan man sige, men uheldigt for Henrik, vores trommeslager. Han kørte galt på vej hjem fra studiet, og fik smertet hans hofte, og lå på hospital i lang tid, fik gratis stoffer, kan man sige, det er jo så. Men ikke desto mindre, så var vi i tvivl om vi skulle stoppe med at indspille, eller hvad fanden vi skulle gøre. Så siger vi også, at vi kan også måske hyre en trommeslager ind, og så siger vi, det synes vi egentlig ikke var rigtig fedt, det var så lidt, ikke sådan en rigtig god kammeratskab, indtil han sagde, at han kunne ringe til Ian Pace. Så kunne Henrik skulle få lov til at ligge der. Altså, der var ikke noget tvivl. Det ville være fedt. Så ringte han til Ian Pace, og han kom og spillede, og fantastisk. Altså, vi har haft Ian Gillan til at synge, vi har haft Ian Pace til at spille trommer, vi har haft Roger som producer, og Roger til at spille bass. Den fik desværre ikke John Lord. Det fik ikke John Lord. Det har været fantastisk. Der er også alt for meget keyboard i banen. Han spiller godt. Det var en af de numre, hvor man måske kunne lige skrue lidt mere op, hvis han havde været med. Men fantastisk oplevelse. Fantastisk. Absolut. Okay. Mine damer og herrer, you've been had by the Pharaohs. Ken Hammer, Michael Daner. Tak for det.